men for at køre lang historie kort, ikke også? Jeg skulle op 4.45, og jeg satte mit vækkeur dertil, så jeg faktisk satte mit vækkeur sådan 3 gange eller sådan noget. Og så er det så, at de ikke vælger at vågne mig eller andet, de går bare ud efter noget tid, fordi hvis man ikke kan besvare dem, så går de bare ud. Det er fucking mærkeligt, så jeg har sat sådan, jeg satte en masse vækkeur, men jeg hørte dem om, hvor det ikke. Så kom min far ind 5.30 og vækker mig, jeg skulle ikke huske, at det går 5.41. Og jeg skulle være herude i lufthavn 6.25, så min far kører mig godt nok, og jeg når så lige hurtigt bad og sådan noget. Han er en fucking chef, så glemmer jeg mit kamera derhjemme. Så er det, min far kommer med kamera. Sådan 6.10 eller sådan noget. Man skal ind i gaten 10-20 minutter før. Det er så 6.25, så jeg er sådan allerede 5 minutter forsinket der. Så får jeg så godt nok kamera, og så får jeg så lige i højtaleren, at mit navn bliver rullet op, da jeg mangler, så spænder jeg bare noget. Fuck, jeg har været presset i dag, mand. På en time har jeg noget ud igennem op i sengen, ud igennem security og ud i lufthavn hele sammen. Det er da helt kæres i morgen, man. Fuck mit liv. Jeg skal søge wishlist til jul. Jeg ønsker mig et ordentligt væk ud. Men det ser dejligt ud. Dejlige damer. Guys, jeg sværger ikke også. Den der lille unge der, han har fucking Team 10 trøje på. Prøv at se. Team 10. Fucking Jake Pauler, mand. Håber på flyet styrer derfra ham der. Parasu, Galatefis, vold lækker, også lidt vand. Og jeg havde så ikke nogen headphones med, så jeg valgte lige at købe dem her. Så kunne jeg lige, fordi der er cirka 2 timer til det, sådan det første, jeg skal herovre. Det er nemlig møde. Det første, jeg skal, og det er om 2 timers tid, så jeg tænkte, at jeg vil sige noget Strange Things imens, fordi det er sådan blevet lidt optaget. Jeg har set sæson 1 her i går aftes. Jeg følte bare sejt før, at sæson 1 på 2 dage. Det er måske lidt hardcore. Men jeg vil nyde den der Galate her til morgenmad, fordi nu kommer jeg fucking sent ud der. Så nu har jeg fået noget, og så ja, by the way guys. What are those? What are those? Så er jeg blevet færdig med første møde nu, og jeg skal ind til bussen, fordi jeg skal ud til Strandvejen i Hellerup. For så er det... shit, man, folk lige bare i sig i København. Hvad sker der? Og så skal jeg så over til Hellerup, ja. Over til Acer. Nice! Hvor er den smadret, mand. Er det så... det er helt... ej, det er jo helt mekanisk, der bare plantet ned i, mand. Ja, ja, så er det her. Du lige flipper, så kører den... virker det meget magnetisk inden trackpad, eller... det er sæbent sygt, det der. Hvor er det, men det er her, man tænder, eller hvad? Ja, men vi har lige... der mangler strøm. Jeg tænker nok, der skal strøm til sådan en der. Umiddelbart. To strøm til cykel. Ej, det er jo smadret, det der. Den er altså hardcore, den her. Det er også bare lige små 72.000. Det er for en kæmpe mursten her med 2 GTX 1080 i. Det giver ingen mening. Så skal jeg bare lige hen til flagdrengene nu, okay? Okay. Og hun kan ikke få noget at drikke så godt, fordi vi er ude af... Er det en upcoming storytime på Amanda Halling YouTube sensation? Ja. Yeah. Michael var på space sofa. It's a guns of media thing. I wouldn't understand. Jo, løgn. Vi er lige nu hjemme ved Villas, fordi at, hvad hedder Amanda, hun sagde, at vi lige skulle skride, fordi de skulle noget andet. Så jeg tager hjem til København, drengene. Damer! Er det dit kamera? Samme hoved. Ja. Vi skal lave fucking syg lasagne. Nej, det er den ikke. Den er død. Den er ikke død endnu. Så man kan ikke bruge den mere. Hvidt hår? Ja, det er derfor, jeg har fået kat det. Det er bare stik, det svampe, det der. Wow. Vi skal fucking have Doritos i en lasagne. Det bliver fucking foderen. Fuck, det ser goof ud, mand. Det er fucking lækker. Hey, drengenes masterchef køkken. Og Snapchatter, yeah! Ha! Look at your nose! Tror jeg ikke, det er fint? Guf, er det ikke fint? Det er fint. Så er vi fandme blevet færdig med det guf og mad her. Så er der food review. Jeg er den nye foodie. Så er der Lanyemor her. Proper Doritos. Hvad fanden er Doritos'en henne, mand? Fuck, smelter du? Bongo. Nej, er det ikke blod? Ja, er de ikke der? Er ikke dem der? Så smager. Er det ikke sådan? Så har du lige givet et blowjob til djævlen, eller hvad? Jeg har ikke engang noget, jeg skede i går. Jonathan har bare koncentreret. Det smager bare ost. Det er bare ren ost. Det smager bare ost. Det er bare, det er bare ost, jeg sagde, ja, mand. Fuck, hvor du kræm.
Ja, det er god ost. Hvordan smager det at spise ren ost? Skal vi ved, hvor han får mindst 10 bumser om morgenen? Er du? Altså, jeg synes ikke, du er sådan en, der får bumser. Nej, på læsen. Ja, okay, wow. Jeg har sådan 10. Hvad fanden? Jeg har sådan 10. Så er der bare en Hvorfor blev du bange? Fordi jeg troede, du slog mig eller sådan noget, altså. Damer! Hvad går ikke? Er der damer? Kommer tilbage til en fuser. Er der damer? Ja, yeah, Josef. Nå. Godt lige at sutte en lille diller. Svamp. Det er sjovt, fordi hans hår ligner en svamp. Lad mig se den her video. Jeg vil slikke dig, så du bare ved. Looks like a gorilla brush. Oh my goodness. The fuck is this? Jeg tror måske, jeg ved, hvem det er. Så er jeg lige stået op. Jeg kom hjem i går aftes sådan lidt sent. Og så sådan, de var også lige, men hun lige kom hjem fra sin var det ikke farmor? Jo, de er nemlig ude at spise, og så var jeg jo hjemme ved Lillas, fordi jeg ligesom skulle have nogen at chill med der om aftenen. Så tog jeg hjem, og så gik vi ind bare seng, fordi vi var smadret. Så nu skal vi ned under morgenmad, og vi skal se Harry Potter. Ren rutine efterhånden. Så også lige have noget snøl til filmen, men først skal vi ned under morgenmad. Hej, jeg har en banan i lommen. Ad, var du klam? Så var sådan en sort. Det er den, jeg stjal inden for Gunsvej. It's a Gunsvej media thing. You wouldn't understand. Nu skal jeg tage hjem, og vi er i lufthavnen lige nu. Og så finde min... Ej, der er jul! Se, hvad der er. Hvad er der? Der er sådan en julekrans. Ej, det er juletræ. Hvor? Derovre. Jeg synes bare for lav. Så jeg skulle komme hjem fra København. Det var fandme dejligt, mand. Nu skal man så bare i skole i morgen. Jeg vil gerne dø nu.